Her der skal patruljen ud og cykle på vores vandcykler. De skal køre slalom cirka 20 meter op ad en bane og tilbage igen. Foran på cyklen der er der en vandtank, hvor der vi placerer 3 liter vand. Når patruljen kommer tilbage efter en tur, så tager de vandet og kommer over i en lille sort spand. Og der har de så 5 ture til at samle så meget vand som overhovedet muligt. Patruljen bliver målt på, hvor hurtigt de klarer banen og på, hvor meget vand de samler.